mig, jeg er ikke på telefon. Navnet det er ISO, snakker ikke isolation. Lad være at trippe på mig, jeg er ikke på telefon. Navnet det er ISO, snakker ikke isolation. Prøv at navigere, de vil have min lokation. Flipper hele branchen, bror, man kalder det rotation. Lad være at trippe på mig, jeg er ikke på telefon. Navnet det er ISO, snakker ikke isolation. Prøv at navigere, de vil have min lokation. Flipper hele branchen, bror, man kalder det rotation. Holdet altid op, de andre så som en citron. De snakker alt for meget, giver kun fucks for min mission. De bitches skifter side, lidt som en spion. ISO er en alien, snakker ikke fiktion. Lad være at trippe på mig nu, jeg siger det lige igen. Går rundt med fyldt lommer uret på mig som Ben 10. Kommer og fordobler, de vil spærre mig som betjent. Arbejder ved kassen, du kan hurtigt blive betjent. Lad være at trippe på mig, jeg er ikke på telefon. Navnet det er ISO, snakker ikke isolation. Prøv at navigere, de vil have min lokation. Flipper hele branchen, bror, man kalder det rotation. Lad være at trippe på mig, jeg er ikke på telefon. Navnet det er ISO, snakker ikke isolation. Prøv at navigere, de vil have min lokation. Flipper hele branchen, bror, man kalder det rotation. Rotation som jeg spinner, kæden svinger og skinner. Du har 80 slapper på et outfit, har 80 slapper på mine fingre. Forrest i klassen, ja, for de er altid bag ved mig. Laver dansen, det er derfor alle damerne blinker. Føler mig wavy, dem de bare crazy. Kukker i studiet, kan man Gordon Ramsay. Ikke gå i skole, men jeg kender til facet. Har en vision som kammer, det handler om at stable. De ved, man kommer til at blive ved. Den her bil er ikke leaset, man har at blive forbigået. Lad være at trippe på mig, jeg er ikke på telefon. Navnet det er ISO, snakker ikke isolation. Prøv at navigere, de vil have min lokation. Flipper hele branchen, bror, man kalder det rotation. Lad være at trippe på mig, jeg er ikke på telefon. Navnet det er ISO, snakker ikke isolation. Prøv at navigere, de vil have min lokation. Flipper hele branchen, bror, man kalder det rotation. Lad være at trippe på mig, jeg er ikke på telefon. Navnet det er ISO, snakker ikke isolation. Prøv at navigere, de vil have min lokation. Flipper hele branchen, bror, man kalder det rotation. Lad være at trippe på mig, jeg er ikke på telefon. Navnet det er ISO, snakker ikke isolation. Prøv at navigere, de vil have min lokation. Flipper hele branchen, bror, man kalder det rotation.